nogle forventninger til turen? At vi skal store, at vi gerne fucking sjovt. Ja. Det er en mega fed tur. Ja, det har vores videofælde kommentarer, og vi er klar på turen. Forventninger til turen. Vi får det fucking sjovt. Og det bliver sindssygt. Ja, og det bliver lidt vildt, fordi vi ikke har nogle forældre dernede. Ja. Så det bliver lidt skørt, sådan, hvordan folk kommer til at opføre sig. Også fordi, at det er en hel uge. Ja. Det er ikke kun 3 dage, ligesom det er en hel uge. Det er en hel uge. Ja. Hvad hedder du? Jeg hedder Frederik Grønå. Jeg er formand for skidevalget. Ja. Og jeg skal nok holde styr på alle her. Ja. Fordi jeg har ikke drukket noget. Du vil gøre det samme. Alle har styr på det. Hvad hedder I? Jeg hedder Sara, og jeg hedder Ingrid. Og hvad går I? Vi går i 2. Ja, vi går i 2. Jeg kan godt sende jer, hvad jeg har. Jeg fik en liste. Er I klar på det? Ja. Jeg går i 2. Ja. Ja. Og hvad er jeres forventninger til turen? Det bliver en fucking fed tur. Ja, det bliver sygt fedt. Masser fed afterski. Masser af fed aften. Det er rigtig fedt. Ja. Det er mega fedt. Hej, det er anden dag, og vi er stadig i bussen. Og der er virkelig lang kø. Så det er virkelig øv. Det er virkelig øv. Men vi glæder os. Ja. Er det vlog? Det er videofælde dokumentar. Gud, laver du mediedokumentar? Ja. Hvad hedder du? Jeg hedder Veronica. Jeg kan bare sætte mig på. Hvor gammel er du? Jeg er 16. Og hvilken årgang går du? Jeg går i 1. G. Første G. Og hvad er dine forventninger til turen? Jeg forventer at få en mega fed tur. Jeg forventer at stå en masse på ski. Og jeg forventer at have det fedt med mine venner. Ej, hvor fedt. Hvad hedder I, piger? Jeg hedder Elle. Og hvor gammel er I? Jeg er 16 år. Jeg er 16. Og hvilken årgang? Vi går i 1. G. Og begge to første A. Ej, okay, hvad er jeres forventninger til turen? At vi bare skal have en fucking fed tur. Vi hygger os rigtig meget alle sammen. Må ikke tage den der med? Jeg skal være fucking fed. Tag den første. Den første var Jo, 100%. Okay, Pia, så hvad er der sket? Vi er kørt den forkerte vej mod Val T. Ja. Og vi skulle have været til Val D, så skal vi lige køre 2 timer ekstra. Ja. Og det var noget lort. Og det var os, der skulle sige det til chaufføren. Ja. Fordi han er fucking okay. Det er noget lort. Og så har vi skrevet ski. New. Men jo. Ja, vi er alle sammen virkelig sure, men ja, det er lort.